Oliver, I taber 3-0 til Shakhtar. Hvordan var kampen derinde, synes du? Jamen, det var en fed fodboldkamp selvfølgelig, men det gik også stærkt, kunne vi se. Det er nogle dygtige modstandere, og vi kunne se, at de havde desværre et gear mere, men jeg synes egentlig, vi holdt dem godt for fadet, til trods for, at det er et meget dygtigt hold. Shakhtar, de har bolden rigtig meget, og vi har lidt svært ved at få ro på bolden, specielt i første halvleg. Jeg synes, i anden halvleg begynder det at se bedre og bedre ud på bolden, og vi får lidt mere ro på, men man må bare sige, at det bliver en forsvarskamp langt hen ad vejen, og jeg synes rent faktisk, at med den organisation, vi viser i dag, det synes jeg var meget positivt. Vi får endelig lukket dem rigtig godt ned. Desværre så laver vi en fejl, hvor de kommer foran 1-0, og kort tid efter får de 2-0-målet på et strafspark. Det er selvfølgelig ekstremt bittert, og anden halvleg synes jeg, vi har rigtig godt styr på dem. Men desværre til allersidst, så får de et mål mere. Det er egentlig det, vi er mest irriteret over. Vi ikke formår at holde noget i anden halvleg. Fokus var at holde dem fra de helt store chancer. Vi havde stillet op i dag med en femmandsmidtbane for at lukke rummene lidt mere. Så de ikke fik alt det spil imellem os. Det synes jeg egentlig, vi kan acceptere. Det gjorde vi godt i dag. Så får de to lidt nemme mål, som vi er lidt kede af. Et straffespark, som er meget tvivlsomt, og en personlig fejl på det første. Hvis vi kan fjerne dem, så spiller vi ind til 0 til pausen, og så tager den anden kamp.
som et hold arbejdede vi som en enhed, og vi sørgede for at have et forsvarsspil, hvor vi kunne hjælpe hinanden. Og det er vigtigt mod de her modstandere, fordi hvis det bliver for meget mand-mand, så har vi ikke en chance, for de er så dygtige. De er dygtige individuelt. Og det synes jeg, vi gjorde godt. Vi gjorde det godt for kampen start. Vi vidste godt, de ville have bolden mest. Men vi arbejdede hårdt for at lukke rummene og være kompakte. Og så havde vi den der, ja, de der par chancer, som kunne have givet mål. Det gjorde de desværre ikke. Men i anden halvleg forsøgte vi at holde disciplinen stadig. Nicolaj har et par rigtig gode redninger indrømmet. Men det står stadig 0-2 med et minut igen. Så jeg havde gerne set, at vi havde forventet at hente det tredje mål. Men når vi gør det hele op, så ved vi jo godt, at det er meget stærk modstander, vi har været op imod. Og det er vi ikke det første hold til at erfare. Vi vidste godt, at den her kamp vil blive rigtig svær på bolden, i hvert fald, fordi Shakhtar er et stort hold, kan man sige, ude i Europa. De er med i Europa League og Champions League stort set hvert år. Så vi vidste, det ville blive rigtig svært, og det vi havde fokus på, det var det defensive, og vi skulle stå godt på banen osv. Og det synes jeg egentlig lykkedes rigtig godt. Vi giver få chancer væk, så den del skal vi selvfølgelig arbejde videre med, men nu skal vi også have lidt mere med bolden. Vi skal holde lidt bedre fast i den, som vi formåede at gøre i anden halvleg, så ser det egentlig fornuftigt ud, synes jeg. Det ville jo være rart, hvis vi kunne tage noget af det her tempo med ind, altså både med og uden bold. Altså bruge det her som inspiration, og forsøge at bruge det i vores eget spil og lære af kampen her. Og ellers så skal vi jo stadig arbejde. Det er stadig del af preseason, og vi skal stadig arbejde med holdet og hvilke spillere der skal spille i vores første kamp, så det skal vi have lagt en plan for. Marketing, det er mange ting. For eksempel en kampagne, der viser, at hver gang kunderne siger noget, så lytter Thorkild. Man kan nærmest sige, at han går store ører. Og hvad siger kunderne så? Hurtigere bredbånd. Endnu hurtigere bredbånd. Man tror knap sine egne ører. Double up. Kæmpe dobbelt op. Kæmpe. Vi har øget vores hastigheder, så de passer til et hvert behov. Bestem selv farten på Stofa.dk eller ring, så hjælper vi. Det er frihed for Stofa.